få taget noget film af, når I bare hygger jer, ikke? Her er I nogle kældepotter, så stopper I med det leg. Igen. Det er da lige lidt kedeligt vejr. Ja, det er lidt kedeligt vejr. Vi hygger jer lige lidt endnu. Sådan, det må man tage med i Danmark. Så er det godt vejr, og så er det dårligt vejr. Sammen ved døren igen. Ja. Ja, så tager lige en sidste tur. Hvad så? Sidder du lige der? Sidder du lige der, ja? Ja, du er så god. Ja. Det er fint. Så. Så tager vi ind igen. Så er valpene lige kommet ind og hygge lidt. Ja. En lille Stella er der hos dig. Og Putter. Ja. Hun er meget god til at være stille. Det er hun. Og Viggo ligger her og Putter. Nej, han er ikke bange, men pudler har det med, at hvis I er op og bliver båret sådan med maven i vejret, så holder de ved med Putter, ligesom Viggo han gjorde. Man kan faktisk få dem til at sidde fast på en tørresnor, ligesom babyer med pudevalper, fordi de holder så godt. Prøv at vende ham om igen lige, så vi ser, om han vil gøre det. Om han lige tager ved din arm. Nu lægger han mere. Bare slapper af. Og Eddie holder en lille smule ved. Så, nu gør han det igen. Ja, nu gør han det igen. Ja, det er sådan en refleks, de har. Det har Stella ikke. Hvor er du fin. Den her Stella, hun putter bare hos dig. Og Eddie putter også, ja. Hunde kan godt bide. Hunde kan godt bide, ja. Jeg synes ikke, hun putter dig lige der. Jeg tror... Hun kan godt lide at komme mørke. Ja, jeg tror sådan, når man er lidt træt, så vil man godt putte sig sådan lige under en arm lidt, inden det er lidt mørkt. Nej, lige se. Måske også, der kunne være en tør mælk derinde. Man ved aldrig. Hvad, Stella? Nej, hvor de hygger sig. Nu kan man godt mærke, at de har været ude og lege, ikke også? De er ret rolige. Så hvis man ikke vil have, at han skal bide fingrene, ved du, hvordan man gør? Nå, han er meget glad. Så flytter man lige hen, ligesom du gjorde, ikke også? Sådan her. Fordi hvis de er ham bagved og nuller et øre, så kan han jo slet ikke komme til at bide. Og de elsker bare og få nogle ører, men de elsker også at bide, det er rigtigt. Det er jo en del af deres leg, ikke også? De har ingen hænder. Så bruger de munden lige sådan til at mærke på ting og flytte på ting. Ja. Og benene, dem bruger man som til at gå. Ja. Han ligger bare stille. Ja. Putter sig. Det gør de alle sammen, hva'? Ja. Emily, David, Ella. Ja. Stille, Emily. Ja. Så jeg har Stille. Man kan sådan se, at de er sådan ind imellem lige nu, ikke også? De er sådan stadigvæk lidt babyagtige. Ja. Men de har også, men de har nemlig åbne øjne og kan begynde at gå og lege lidt og se os lidt bedre. Så de er sådan lige på vej for at være baby til at være med en stor valp, ja. Og kan komme ud og lege lidt mere, ikke også? Så begynde at blive trænet lidt mere. Ja, ja, ja. Ja. Åh, de hygger sig. Han er da ved at falde helt i søvn, var Levi.
Skal vi sige godnat til jer? Godnat. Okay, så vi stiller, når vi siger godnat til jer. Og godnat til dig, Stille. Man drømmer lige. Ja. Ja, det er rigtigt, det er sovetid. Så siger vi godnat. Ja. Oh, ja, så har vi lige de tre andre dejlige basser herhenne. Og der er Luna, ikke også, Ella? Smukke lille Luna. Ja. Hun ligger lige og putter der hos dig. Kig herovre, Luna-pigen. Hun slikker kun. Hun slikker kun. Hun gider ikke. Hun er sød. Og så Levi. Det var familien Alsings. Ja. Flotte lille fyr her. Den ligger og den har jeg tærket fast med hænderne. Han er så fat med ben. Han er så fat med ben, ja. Ja, og Emily. Så har du... Familien Andersen. Familien Andersens lille put her. I er bare så fine. Simpelthen så flotte alle sammen. Ja. Nu glemte jeg at fortælle for, at de har fået halsbånd på. Ja. Det kan være, at I kunne finde farverne på dem. Hun har lilla. Hun har nemlig fået lilla på. Og det samme har Stella, fordi dem kan vi jo godt kende forskel på, ikke også? Mm-hmm. Ja. Ja. Ja, se så fint. Lille halsbånd, hun er på. Ja. Den her har et blåt halsbånd. Ja, han har fået blå på. Og Emilys. Ja, og Emilys har også fået sort. Et sort halsbånd på, ja. I er bare så fine. I er bare så fine. Det er dejligt. Det er det samme. Gør de det samme herovre? Mm. Det har hun puttet op i en hand. Gør hun det? Mm. Det prøver, at hun gerne sover. Hun gerne sover. Ja. Ja, det er helt det samme. Hun kan sove. Så slikker hun lige lidt og smager lidt på dig. Hun tror, at skænderne er mælk. Det kan være. Tænk, om der er mælk her. Åh, er du dygtig. Jo, Levi, rigtigt. Du skal ligge fint på mausen. Hva? Du er dygtig. Det er du. Du ligner, at han er ved at falde i lille søvn herovre, var Emily? Du er træt. Du er lidt træt. Ja, I er så fine. I er så fine. Det er de. Så kan jeg lægge hende ved siden af. Ja, det kan hun. Men så holder jeg lige sådan, at hun ikke lige falder ned. Nej. Au. Det er godt, vi skal nemlig passe på, fordi de kan ikke se så godt endnu, hvis vi lige er ude, og de står på trappen, de lige løber op på det lille bitte trappesind. Det er ikke særlig højt, det er bare sådan en lille trin. Ja. Men så falder de sådan. Men så når de løber ned, så vælter de lidt ned. Au. Så jeg er ikke sådan helt styr på benene og koordinere helt endnu. Men det kan de, når de bliver voksne. Det kan de, når de bliver voksne. Og det bliver bare bedre uge for uge. Mm-hmm. Så sker der noget. Mm-hmm. Ja. Jeg tror, han trænger til at komme lidt op og vende den anden vej også lige. Nu har han gjort det godt længe. Sådan der, ja. Man kan også tælle til 10, ja. Og så siger du, må lige sidde lidt mere, og så må man komme ned. Sit. Skal han også lidt op ham her, så de lige kan se ham? Ja. Det er godt. Ej du, så lige kom helt herhen. Sådan der, ja. Nå. Så tror jeg da, hvis også de er klar til at blive puttet.
De her tre dejlige basser. Ja, så siger vi tak for denne gang. Vel, og tak for denne uge. Så ses vi næste uge. Og godnat. Ja, det gør det, ja. Hej hej.